velkommen til. Tak. Er du klar til at blive behandlet? Yes. Jeg skal behandle Pias mundvige, som er lidt indsunket eller nedadgående, som giver hende et lidt surt udtryk. Jeg starter med at lokalbedøve hende, så hun mærker mindre til det, til behandlingen. Og jeg behandler hende med hyaluronsyrefiller, som er en vævsfiller, som udfylder huden og skaber volumen der, hvor man taber volumen, typisk med alder eller hvis man har dyrket for meget sol. Det er meget normalt, at du kan høre. Det kan være, at du kan høre sådan nogle små kliklyde. Det er hudstrøgene, der giver sig, når man arbejder nålen og produktet rundt. Jeg behandler med hyaluronsyrefiller for at genskabe volumen. Og Pia er jo en rigtig flot dame af sin alder. Og hendes hud responderer rigtig fint på produktet.